Hej så alle sammen, velkommen tilbage til Mind Life Mandag. Vi starter herovre i kartoffelbedet, skulle jeg lige så sige, fordi at, som I kan se, så har jeg fået sat Farmer Mini nummer 2 op. Han står bare på en blok, jeg har været nødt til at ofre en kartoffelblok, til at han kan få lov til at stå der. Men det var lige det bedste, jeg lige kunne gøre lige nu. Det kunne være, at vi skulle prøve at lave en eller anden form for platform, man kunne stå på uden for marken. Men det har så gjort, at der er blevet høstet en hulens masse kartofler, sådan så at jeg er faktisk ved at have fyldt begge de her to kister hernede, og jeg har det lidt sådan, to kister til hver genstand, så det vil sige, når jeg har fået fyldt den her kiste, så tænker jeg, at vi skal til at finde på noget andet at lave, end at have kartofler. Så ja, det er noget af det, jeg har fået lavet, mens jeg har været off-cam. Og dagens program, det har I jo faktisk allerede, hvis I så med i sidste uge, så ved I allerede dagens program, for dagens program, det er jo jeg var inde og spille tidligere, inden jeg kom ind og optage, men det var sådan 3 timer inden, der smed jeg nogle kartofler. Kan I vide, om det var dem, der lå der? Det kan da godt ske, at det var dem, de der giftige kartofler. Ej, jeg håber, vi kan både tage. Men ja, dagens program, det er jo, at vi skal, jeg synes, at egentlig har gjort den her færdig, fordi at, som der lige nu, så kan jeg køre her ned, men jeg kan ikke køre tilbage igen. Fordi jeg har ikke nogen af de her powered rails, og jeg har faktisk ikke flere powered rails. Det ser det dumt ud, det du har fået lavet der. Det fjerner vi lige. Men nej, jeg har faktisk ikke flere af de der powered rails, så det er sådan set det, vi skal lave i det her afsnit. Vi skal ned i neder, og så skal vi have fundet nogle af de her powered rails. Vi skal have fundet guld, så vi kan lave powered rails, for jeg har ikke mere guld tilbage, det er det, jeg prøvede at sige. Og så skal vi have sat den til sådan, så at vi forhåbentlig kan komme til at køre begge veje med den her sådan, så, jernbane, eller hvad man nu skal kalde det, som jeg har fået, minevognsbane, som jeg har fået lavet. Så nu fik vi lige fjernet det der træ, og så kan vi lige plante nogle nye træer, og sådan et sted, hvor det kommer til at se nogenlunde ordentligt ud. Sådan der, ja. Men ja. Det er simpelthen det vi skal. Så nu skal vi lige ned i neder. Ned og hilse på Brians fætter. Som den gode gamle sang der, den lød på et tidspunkt. Det er nu, og det er lang tid siden vi har været hernede. Og det er nok blevet bygget møg, siden at vi var dernede sidst. Men sådan er det. Er der nogen, der har... Nå, puha. Det var heldigvis kun lag, der lige gjorde, at jeg lige fik... det er ligesom som at man fik fødderne ned i noget lava lige der. Altså, man hører jo godt nok om, at der er nogen, der laver de her sådan, fælder, når man kommer igennem ned ad portals, hvor man så ryger ned i noget lava og sådan noget. Men heldigvis så kan jeg flyve, så jeg kunne klare mig ud i situationen, men det er jo ikke alle, der kan det, og derfor så er det faktisk noget rigtig, rigtig fisk. Men grunden til, at jeg tog hernede, det er fordi, at jeg ved, det er rimelig nemt sådan i gåsøjen at finde guld, hvilket vi også kan se her, fordi nu har vi allerede fået, det er jo så ikke guld, men jo, det er jo guld, men det er jo ikke guldbar, det er jo guld nuggets, som vi så kan samle til at lave guldbar, og vi kan se, bum bum bum, så har vi allerede fået 75, og det bliver bare ved og ved med at, med at køre, så det er jo sådan set egentlig fint nok. Jeg regner med, at vi lige skal gå all in, så jeg regner faktisk med at blive hernede, indtil jeg har fået fyldt hele min inventory op med guld nuggets, sådan så vi kan komme tilbage, og så har vi både lidt til at lave de powered rails, vi skal bruge til den nuværende jernbane, men også til at kunne lave dem til, hvis jeg har tænkt mig at lave en, for eksempel lave en minebane, som den jeg kunne se. Jeg var det Johnny, der havde den, det tror jeg faktisk det var. Ellers må du lige rette mig, Johnny, jeg ved du ser min video, og det er jeg selvfølgelig rigtig taknemmelig for. Men ja, jeg mener, det var Johnny, der havde lavet den her undergrundsbane ned under jorden. Bro. Altså der er nogle af de her mobs hernede. Jeg kan ikke rigtig finde ud af, hvad nogle af dem, der er søde, og hvad for nogle af dem, der ikke er. Men det der, det er jo så en af de søde. Han kom bare hen for lige at sige dag. Så det er jo sådan set egentlig fint nok. Det vil vi godt lide. Vi kan godt lide søde og rare mobs. Jeg kan også godt afsløre senere i den her video. Der får jeg godt nok problemer med nogen, der ikke er søde og rare. Så flyver jeg lidt videre. Og ja, nu kan jeg godt sidde og sige her at under redigeringen, at der er en helt bestemt grund til, at jeg valgte at tage det her... Det her klip med, og det er simpelthen fordi, at klodsmajoren her, han viser lige, hvordan man ikke skal bruge det her fly mode, fordi man skal selvfølgelig huske at have det sat, at man skal huske at lade være med at pille det fra hele tiden. Og her bliver jeg nemlig i tvivl, om jeg har det på, eller hvad det er, der lige er sådan, og så sker det her. Nej, og det er simpelthen bare, det er så dumt, Kim. Hvorfor gjorde du det?
Men så kan I da heldigvis lige se, at så kan jeg redde mig selv ud af den her ved at jeg har det her fly-mode, som man jo kan i hast og reklame købe i hans Mind Life, hvis man gerne vil have lidt ekstra hjælp. Det må jeg nok. Det må jeg bare kende. Jeg er så stor nu, og det ved I godt, sådan, så jeg kan ikke klare mig uden det her. Så kommer vi tilbage til hvad hedder det, min lille by, og er klar til at komme ud og få sat de her powered rails op. Det skal lige siges, at jeg har lavet en lille ændring på det hele. Det har jeg faktisk gjort her til aften, inden jeg skulle til at lægge lyd på den her video. Den ændring kan I få at se næste gang. Men i løbet af den her video, så kan I jo lige skyde, noget kommentarfeltet, hvad det er for en ændring, jeg skal have lavet. Fordi at der er noget, der ikke fungerer helt optimalt. Og det vil den gavede Minecraft se, jeg selvfølgelig godt kunne... godt kunne spotte, når vi lige kommer. Altså, det var også et problem med noget af stykket sidste gang, så det der må vi bare lige... Men nu har jeg altså fået det rettet. Så ja, det må vi lige... det kan jeg jo lige skyde på nede i kommentarfeltet, hvordan og hvorledes I lige tænker omkring, og hvad det er for en... en ting, men ja, jeg kan godt lige pointere, at det her det er min første jernbane, jeg nogensinde har... Nej, det passer så ikke helt, men det er den første velfungerende jernbane, jeg nogensinde har har bygget i Minecraft, fordi jeg prøvede jo at bygge den der undergrundsbane ned i Maxfield. Ja, det var Maxfield. Den har jeg nævnt før, den jeg prøvede at bygge der til nytårsaften. Jeg fejrer jo ikke nytår eller sådan noget, fordi det siger mig ikke noget som helst, og jeg bryder mig faktisk ikke op den aften, så jeg brugte hele aftenen på at sidde og grave den undergrundsbane der i Maxfield. Fordi at, så tænker jeg, at det var faktisk sådan, at man kunne bruge den som flugtvej, hvis nu er Bacon Inc. de lige pludselig. Det var dengang, han var blevet borgmester, så tænkte, så kunne jeg bruge den til, hvis der skulle ske noget. Ja, vi kan så se, at det virker. Og kunne det være, at jeg lige har demonstreret, hvad det er, jeg har lavet om til næste gang? Fordi der er noget, der ikke virker optimalt. Det kan godt ske. Så, ja. Hvis det er i den her retning, I gætter på, jamen så... der kan jeg så til gengæld se, at der skal jeg have sat en ekstra spor på. Men hvis det er den her retning, I gætter på, jamen så... så har I nok gættet helt rigtigt. Men ja, her kan I så se alle de der monster, der lige pludselig blev et problem. For mig, fordi de her, de kommer simpelthen hele tiden, og vi ved godt, når den forsvinder på den der måde, så ved vi godt, at de kommer igen, som endnu flere, og sådan noget, altså det er fuldstændig, det er man går nok op ad bakke, det her, så lægger jeg ned, men vi kan se i hvert fald se, at minivognen er stoppet lige der, så det vil så sige, hvis vi prøver at sætte en her, det tænker jeg umiddelbart, at det er helt i orden, sådan der, kan du lige gå væk, gå nu væk, jeg gider simpelthen ikke gøre. Sådan. Det er også derfor, at den her video ikke bliver... den bliver nok normal længde, men den blev ikke, det tog ikke så lang tid at filme den, fordi at, jeg synes lige godt, at der kom lidt for mange mobs herover i det her område, hvor jeg rent faktisk skal lave noget for en gang skyld. Jeg kunne selvfølgelig bare have hentet en iron golem, det kunne jeg... Ja. Og der kan jeg så godt lige komme med en underholdende historie, at jeg har jo som sagt lige været inde og bare spille lidt derinde. Der kom jeg til at kaste en snebold på en iron golem. Det skulle man ikke, så blev den del, man godt nok sur. Jeg troede ikke, at det skadede noget som helst, men så blev iron golem sur, men vi er blevet gode venner igen. Så dem ved jeg heller ikke lige helt, men ja. Lad os prøve at se, om vi kan køre en tur på den her. Gå nu væk, edderkop. Gå nu væk. Lad mig nu bare få ro. Irriterende mobs, men jeg er jo nødt til at have dem, have det her mobspawning halvøjtelåret til, fordi ellers så kan jeg heller ikke have mine heste. De der skeletheste, jeg har til at stå op på min grund. Så, her hvor det går, hva'? Vi ser, vi når helt vejen ned til bunden, men det burde vi jo sådan, så det egentlig... Det lægger lidt herhenne, det ved jeg ikke, om det er på grund af alle træerne eller hvad det er, men sådan er det. Så noget vind, og så kører vi op igen, og ja, igen, måske har jeg vist jer, hvad det er, der ikke lige helt fungerer. Kan vi så sætte sådan en minecart der med en kiste afsted? Det kunne vi sagtens. Det er der på derhjelle, og den kører, og den kører, og den kører. Og så er der lige kæmpe lag. Okay, der, ja, der kører den. Ej, men ved I hvad, det fungerer jo stort set perfekt, det her. Så kan vi komme i gang med at få fragtet ting herud, men ja.
Jeg tror lige, jeg skal have fundet ud af et eller andet med, hvordan vi lige får gjort den gjort det sådan, så at alle de her mobs ikke kommer og irriterer, for det er så godt nok træls, men ja, det må jeg lige finde ud af, hvordan vi lige gør, men jeg vil gerne sige tak, fordi I så med. Husk at se med på onsdag, der kommer I her med Kim. På lørdag, der kommer en farmingsimulator-video. På søndag kommer der en farmingsimulator-video, og så vender jeg tilbage med Minelife mandag igen på mandag. Hvor jeg faktisk ikke lige har nogen idé om, hvad vi skal, men det finder jeg ud af til på mandag. I må have det som tid. Hej hej.